britisk dokumentar om Stasi, Østtysklands hemmelige politi. Nu er vi klar med P1-debat, der diskuterer, om det er naivt af de vestlige lande at overveje at droppe sanktionerne i Burma, så længe generalerne sidder på magten. Dagens vært er Eva Marie Møller. Efter benhårdt diktatur er der nu tegn på demokrati i Burma. Over 200 politiske fanger er sat på fri fod, og demokratiforkæmper Aung San Suu Kyi, der sidste år blev løsladt fra sin husarrest, stiller nu op til et supplerende parlamentsvalg i april. Danmarks udviklingsminister Christian Friis Bach vil nu arbejde for, at EU's sanktioner mod Burma skal ophøre, men det er ikke uden betingelser. Men hvordan forvalter vi i Danmark vores støtte til demokrati i Asien? Hvilke diktaturer sanktionerer vi? Og kan man overhovedet overføre vestens værdier for demokrati til lande i Asien? Her er det P1-debat med den netop hjemvendte fra Burma, den radikale udviklingsminister Christian Friis Bach. Velkommen til dig. Tak for det. Og Enhedslistens udenrigsordfører Christian Juhl. Velkommen til dig. Tak skal du have. Og med fra Aarhus har vi HF-studerende Burmeser Zaou, hvis familie flygtede hertil for 7 år siden, da hendes far havde været fængslet på grund af politiske aktiviteter mod juntaen. Velkommen til dig, Zaou. Tak. Jeg hedder Eva Marie Møller. Og allerførst Christian Friis Bach. Du landede faktisk her tidlig i morges fra Burma, og du har været over på et 4-5 dages besøg, og du vurderer, der vitterligt at tale om en opløsning og en demokratiseringsproces. Hvad er det, der er ved at ske? Der er sket store skridt i Burma bare det sidste år. Jeg var derude selv for 4 år siden i anden kapacitet, og der oplevede vi jo et lukket land, hvor regeringen prøvede at lukke verden ude og bure sig selv inde oppe i den nye hovedstad, de har lavet. Det vi oplevede den her gang var en utrolig stor grad af åbenhed og optimisme. En regering, som nu inviterer os til at komme, til at engagere os, til at være til stede, til at nå længere ud i landet, til at gå op i de etniske områder, nogle af de områder, hvor det har været meget svært at få adgang tidligere. Så fra lukkethed, indadvendthed til åbenhed og optimisme, og det var en stemning, der prægede hele vores besøg, og det var opmuntrende. Zaou, lige inden du svarer på det der, som Christian Friis Bach fortæller om, at nu er der mere åbent, så skal du lige fortælle, hvorfor var det, jeres familie flygtede for 7 år siden? Det er på grund af min far. Han er en politisk modstander. Han var med til den demonstration dengang i 1984. Så på grund af ham, vi kom her til Danmark. Så derfor så flygtede I, og nu har du boet i Danmark i hvor mange år? 7 år. I 7 år. Ja. Men når du så hører Christian Friis Bach fortælle om, at der er sket en større åbenhed i det ellers lukkede land, er det noget, du stoler på? Nej, ikke helt. Men jeg har også set mange billeder af den åbenhed. Men alligevel, jeg stoler ikke på dem, fordi det er jo det samme person, som har bare skiftet tøj fra militær til parlamenten. Derfor. Altså, de skal bevise over for det. Det er vel ikke helt rigtigt, fordi der har jo siddet en general på diktaturet i mange, mange år, og nu er der så kommet en ny præsident, som blandt andet var med til at indføre valg her for et år siden, og var med til at løslade Aung San Suu Kyi. Er det på grund af ham, Christian Friis Bach, der er en opblødning? Det er i høj grad hans person, det taler alle om, også Aung San Suu Kyi, som vi jo mødte derude, om at hans personlige lederskab har betydet en forskel, og han er en anden person, han har også noget andet tøj på, han står jo ikke i uniform. Jeg mødte ham jo også, fik æren af, at jeg kom ind i præsidentens palads og møde ham. Så det er en anden person, men Zaou har jo ret i, at det er en meget kritisk balance lige nu mellem dem, der vil reformerne, den alliance, der i virkeligheden er lavet mellem Thein Sein og altså den nye præsident Aung San Suu Kyi, og så en række af de reformvenlige ministre i regeringen. De har jo på en eller anden måde formet en alliance, der står sammen om at bringe landet fremad, men bagved dem står der jo en række meget konservative generaler, og Than Shwe, den tidligere general, er der jo stadig. Der var en, der sammenlignede det med et strygejern, man lige har slukket, og man har hævet stikket ud, men det er jo varmt et godt stykke tid endnu, og hvis man rører sig på det og går for hurtigt frem, så kan man brænde sig. Så det er en følsom udvikling, vi står på et meget kritisk stadium lige nu. Christian Juhl, vi skal lige høre, fordi det lyder jo lidt som om, at Burmas generaler stadigvæk har store magt derovre. Er det naivt at tro, at den her demokratiseringsproces kan gå så hurtigt? Det får vi jo se. Jeg synes, det er modigt af Christian Friis Bach at bevilge flere penge og lave et hus dernede, hvor man kan lave aktiviteterne fra.
Fordi generalerne sidder stadigvæk, og der er masser af politiske fanger i fængslerne stadigvæk. Der er kampe ude i landet. Der er mange ting, som vi skal være kritiske over for stadigvæk. Ja, og Saru, du siger selv, at du tror ikke rigtigt på den nye præsident, Thein Sein. Men hvorfor skulle du ikke tro på ham? Fordi nu ser vi jo, at Aung San Suu Kyi, hun er faktisk kommet ud fra sin husarrest, og hun kan tale til folket, og hun kan rejse rundt derovre. Er det ikke et godt tegn? Jo, men det er fordi folk har ikke selv valgt, om han skal være præsident. Det militære grupper har selv bestemt over. Vi kender ikke hans politik, derfor det er svært for os at acceptere ham som en præsident. Vi kender ham ikke som. Hvad er hans politik, altså? Men Christian Friis Bach, er der ikke en fare for, at når der generalerne stadigvæk sidder ved magten, de sidder på en 3/4 af pladserne i parlamentet, at de sætter hælene i? Jo, der er bestemt en risiko, det handler om også Aung San Suu Kyi, men omvendt taler mange også om, at processen er nået så langt, så den er irreversibel. Det er jo ikke et legitimt parlament, der sidder. Det har Saru jo også ret i. Det her det er jo et i høj grad udpeget parlament på et valg, som bestemt ikke foregik efter nogle af de retningslinjer, som vi har for et frit og demokratisk valg. Så der er langt igen. Ja, vi mødtes også med en række repræsentanter for parlamentet. Det opmuntrende der var at mærke, at de begynder at agere, på trods af at de ikke er legitime, så begynder de at agere som et rigtigt parlament. De begynder at stille krav til regeringen. De har faktisk vedtaget en resolution og bedt regeringen om at løslade de politiske fanger. De har vedtaget en resolution, der anmoder om, at man stopper de etniske overgreb og konflikter. De prøver, som en af dem sagde, at være vagthund over for regeringen. Så langsomt. Det er en skrøbelig situation, der er et lang vej igen. Det giver Christian Juhl ret i. Men der er positive tegn. Ja, og sidste år gennemførte militærdiktaturet et valg, som ganske vist blev kritiseret for valgsvindel af FN, som du også var inde på, Christian Friis Bach. Og så den nye præsident, Thein Sein, han løslod demokrati Aung San Suu Kyi fra hendes husarrest, som jeg også nævnte tidligere. Og landet er altså begyndt på den der reformproces. Og så er det nu til april, at Aung San Suu Kyi stiller op til suppleringsvalget, hvor der er 1/4 af pladserne på valg. Men militæret har som sagt 3/4 af pladserne. Saru, vi skal lige høre til sidst. Tror du, det vil ændre noget, hvis Aung San Suu Kyi bliver valgt ind i parlamentet sammen med hendes parti NLD? Ja, hvis militære folk, hvis det ikke snyder igen, altså ligesom dengang før, hvis hun får indflydelse, så tror jeg på, vi tror også på hende og hendes parti, at hun har offret hele sin liv for folk, så hvis hun får indflydelse, så er jeg sikker på, at det skal ændre noget. Ja, og så skal vi lige høre Burma-ekspert fra Aarhus Universitet, Michael Gravers. Han kommer her. Det er militæret, der bestemmer alt, hvad der foregår. Der er jo kampe mellem hæren og Kachin-militsen, Kachin-folkets milits i det nordlige Burma. Og det forsøgte præsident Thein Sein at stoppe her for nylig, men hæren tromler frem stadigvæk. Så altså, under overfladen er intet forandret. Ja, Christian Juhl, nu bliver der sagt, under overfladen er intet forandret. Der har jo tidligere i verdenshistorien været tilfælde, hvor der har været sådan en sminket demokratiseringsproces. Kan det være lidt for naivt, at Danmark nu, for eksempel som Christian Friis Bach siger, vi åbner et kontor i Rangoon, og vi forhøjer vores ulandsbistand fra 50 til 100 millioner. Er det for naivt? Nej, jeg sagde, at det var modigt gjort af Christian Friis Bach at gøre det. Men jeg tror ikke, der er nogen anden vej, fordi vi er nødt til at afprøve, om det her er sminke, eller om det kommer til at blive mærket af almindelige burmesere. Og det er det drejer sig om. I øjeblikket er det noget, der foregår på toppen og blandt lederne og generalerne og den store verdens ledere, der kommer og besøger Aung San Suu Kyi. Og det skal jo ned til befolkningen. De skal jo ud af fattigdommen, de skal have demokrati, de skal have mulighed for at bygge deres fagforeninger op osv. Og der er jeg enig med Sarus betænkelighed, fordi hvordan pokker skal man mærke det allerede nu. Men der er vi nødt til at gå ind og så sige, kan vi lave nogle programmer, som ikke må gå til generalerne, men som må gå til nogle folkelige organisationer, så vil jeg gerne være med til det, fordi så kan vi udvikle noget af det arbejde, vi har lavet blandt flygtninge, blandt andet op i Thailand, men også prøve at se, om man kan komme ind med noget uddannelse og sådan her. Vi skal tale lidt om sanktionerne, fordi Christian Friis Bach, du har været inde på, at vi skulle hæve sanktionerne, vel at mærke under nogle betingelser. Og der er i hvert fald 3 betingelser. Nu kan du så lige supplere mig, fordi dem jeg har